Det er en god potafstand, det her. He is on fire. Lækkert. Never slam. På de fleste arbejdspladser, der er det jo ikke lovligt at drikke. Mæskekar, kogekar og whirlpool. Her på Arbejder Bryghus, der skal vi. Lardi-dardi, Panzerpils, Demon Juice, Todd the Axeman. What I'm trying to say is... Discgolf og øl, det er jo en skide god kombination. Så, nu skal jeg altså bare se. René Holdren can do no worse than the silver at the 1996 X Games. Hej, jeg hedder René Hultgren. Jeg har været professionel skater. Nu er jeg brygger på Amager Bryghus, og så spiller jeg discgolf. Nu skal vi ud og spille en runde på Hedehusene, og vi har simpelthen fået René fra Amager Bryghus med ud og spille en runde. Det bliver rigtig fedt. Skide godt. Det synes jeg da nok, vi gjorde. Det er da okay. Sådan, man. God birdie. Jeg kører på rulleskøjter, siden jeg var helt lille. Altså strap-on rulleskøjter med gummihjul, altså før de rigtig gode skøjter kom. Og så i 88 fik jeg nogle Bauer Turbo 33, tror jeg det hed. Og så var der lige pludselig nogen, der spurgte, om jeg ville med i Fælleparken. Og der så jeg min første skatepark nogensinde, og den store vørdramme, jeg stod bare, fuck, det skal jeg. 6 måneder efter jeg var begyndt at køre på rulleskøjter, der blev jeg nummer 3 til DM inde i Forum. De fleste af de konkurrencer, jeg stillede op i Danmark efter det, dem vandt jeg. Og kort tid efter det, så vandt jeg nogle store konkurrencer nede i Europa. Første jeg tog, det var i Hamburg, og den vandt jeg også. Og så begyndte tyskerne ligesom, at vi var nogle danskere, der tog ned, så begyndte tyskerne ligesom at sige, vikingerne kommer. Og derfra fik jeg mit øgenavn, The Viking. Oh, it's time for the Vikings. René Holdren, the flag bearer for Denmark. Second place after the first run, so he knows he's in medal position, and now he can really let it rip. Totally uninhibited by the prospect of not doing well. He knows he's close to the score, he's going to stand up. Og så var der så Münster Monster Championship, hvor alle de bedste skateboardere kom, Tony Hawk og alle dem, og så var der også rulleskøjtekonkurrence dengang. Der blev jeg nummer 2 til VM. Skiftede jeg til rollerblades, og så var der VM på rollerblades. Der vandt jeg street og vert det første år, jeg stillede op, og så vandt jeg vert andet år også, og blev inviteret til USA. Og da jeg kom derover, så gik det op for mig, at det her det kan jeg komme til at leve af. Så jeg solgte alt, hvad jeg ejede havde. Så blev jeg professionel. Så skatede jeg rejste verden rundt i en 10 års tid. Jamen, du var jo en af verdens bedste skater, ikke? Altså... Jamen, der var 3 år, hvor jeg stort set vandt alt, hvad jeg stillede op i. Ja. Det var også der, hvor jeg vandt X Games og VM og alt det. Ja. Så, ja, du vandt X Games, altså. Ja. Det var i 96. I 96. René Holdren can do no worse than the silver at the 1996 X Games. He has been Mr. Excitement tonight. Notice he's there. He only waits to the last possible moment before he's turning to go down. He is on fire. His personality is somewhat of a guy who's out of control. Well, he can do that and succeed. Here, he's got nothing to lose. Wow. He's totally in control. Very nice, Brian. Oh, there's your topside goal with 360. The only guy to be doing that trick out here. He's looking at the ground. He's looking at the clock. He's wondering where the oxygen went. I couldn't even tell you what the name of this is. Nice flip with the grab in it, and he lands right below the coping. Now what was this? And this, spinning, twisting, flipping, and spinning and twisting again. He may not have landed the final trick, but he has landed himself in first place with an astounding 75.80. René Holdren, the leader. And Denmark's René Holdren wins the gold. Got to be a little bit nutty to win this event. No one's nuttier than Holdren.
Der var ikke YouTube, så hvis man skulle lære et nyt trick, så skulle man lave det ind i hovedet, og så prøve på rampen, og det kunne godt tage en masse slams før, at det lykkes. Og jeg opfandt en masse trick, og det kostede bare. Never slam. I never slam hard. I slam once in a while, but I never hurt myself slamming. Og så i 97, der kom jeg alvorligt til skade, og så gik det sådan lidt ned ad bakken. Jeg har brækket en af hver. Jeg har haft brud på ryggen, det var det, der stoppede min karriere. Alt imellem to af knoglerne der, det var lavet om til mos. De sidste 2-3 gange jeg skatede, så knækkede ryggen, og så kunne jeg ikke lave noget i flere uger. Så blev jeg bare enig med mig selv, nu stopper jeg det her. Og så begyndte jeg at træne, så det tog mig 2 år at træne muskler og alt op til jeg kunne bevæge mig ordentligt igen. Ikke? Skating har kostet mig en hulens masse skader, som irriterer mig lidt nu, fordi det går ud over min discgolf. Jeg har brækket 10 knogler i hænderne. Ja. Jeg kan ikke huske, om den står 4-6 eller 6-4 eller 5-5. Er det rigtigt? Ja. Og hvad skyldes det med dine fingre? Altså, du har jo for nylig lige fået den fjernet. Det er fordi, jeg var blevet opereret af knæet. Ja. Og så klæder jeg på trappen, så kræver jeg fat i gelænder. Så en af de der tværhaløjser der, ja. Den ramte den lige på, og så gjorde det bare ondt. Jeg tænkte mig, fuck, den var bare forstuet. Ja, okay. Men det var den så ikke, den var brækket. Ja. Så efter de der 3 års tid der, så den bare senerne trukket sig, så den sad i 70 grader. Okay, mand. Og der var den jo bare i vejen, ja? Jeg på arbejde ved at skulle have gummihandsker på, og så når jeg kastede diskene, så nogle gange fik den lige fat i kanten. Så jeg rammer ikke godt nok i forvejen, så skal det heller ikke blive endnu værre. Nej. Så væk med lortet. Ja. Må jeg skal lige se den. Sådan der. Hvad har det gjort for dit discgolf game? Jeg har fået en meter mere længde, fordi den er blevet aerodynamisk. Da jeg rejste rundt i USA, opdagede jeg mikrobryg, craft brewing. Smagte nogle øl, der ikke smagte af Hoff og Tuborg. Ja. Og så var det ellers bare hjem, og så begyndte jeg at smage alt, hvad jeg kunne finde af øl. He's got nothing to lose if they only count the best under 3-1 scoring. Og så begyndte jeg at hjemmebryg. Og inden for 6 måneder af hjemmebryg, så vandt jeg guld og sølv til DM i håndbryg. Kort tid efter det blev jeg tilbudt et job på bryggeri, så det sagde jeg bare ja til, og så sprang ind i det. Nu er jeg ude på Amager Bryghus. Det er brygkernen. Har vi mæskekar, kogekar og whirlpool. Malten kommer ind fra maltrummet af og kører ind i transportbånd ned i mæskekarret. Så står det en time. Så er vi i gang med lige nu at køre overføre over til kogekarret. Så koger det, og det bliver tilsat humle. Og når det er færdigt med at koge, over i whirlpool, hvor vi så får samlet alle tunge partikler nede i kejlen der. Og så igennem køleren over i gærtang, og så noget gær i, og så får vi det. De malte, vi bruger mest, dem har vi her. Og så inde i malterummet her, der har vi speciel malte. Mit legetøj. Nu kan vi gå herover og kigge, hvad der er i de forskellige. Ja, Pink Fast, det er jo en pale lager. Black Nordic Sky, det er en dobbeltmæsket Imperial Stout med kaffe. Demon Juice, dobbelt IPA, Lardy Dardy, 4,5% Hazy IPA. Det er den, jeg drikker mest af, også fordi den ikke er så stærk. Så er der en chance for, at man kan ramme kurven. Det her det er en meget speciel kur. Det er fordi KJ har stillet 14 kurve ud på bryghuset, og jeg har selvfølgelig sørget for, at der er en indenfor. Så jeg kan potte hele vinteren her. Så jeg kan gå herned og potte lidt efter arbejde. Det er jo dejligt. På de fleste arbejdspladser, der er det jo ikke lovligt at drikke.
Her på Amager Bryghus, der skal vi. Når vi tapper, så kommer jeg over og skal smage på øllet og sørge for, at det er i orden. Men det, jeg smager efter, det er jo ikke, hvordan den smager. Det, jeg søger efter, det er, om der er brygfejl på, om der er diacetyl eller DMS, eller om den er sur. Eller... Det er altid spændende, når man laver nye øl, hvordan de kommer til at smage, om man har ramt det, man har sigtet efter. Jeg synes, at vi har været rimelig gode til. Men her det er sådan lidt alt det, vi laver. Og her er den her fantastiske Pink Farton Unicorns. Det er en pale lager, men med god humlesmag, uden at være for voldsom. Det er en rigtig god sommerøl. Og så har vi også serier, som udkommer en gang om året. Outlaw-serien, hvor det er fadlaget øl. De fleste af fadene, vi har, det er bourbonfad. Og så køber man bare noget øl på fadene, og så aftager de noget smag fra træfadene. Og så får du super lækker øl. Jeg møder klokken 5, og så har jeg fri sådan efter frokost. Så jeg kan nå ind i Valbyparken og spille en masse discgolf, før alle vælter ind. Det er fantastisk. Dengang du startede med at spille discgolf i 2006, sagde du ikke? 5-6 stykker. 5-6 stykker, ja. Hvad var det, der fik dig til at fortsætte med det? Min lillebror og den onde arm og jeg, vi havde faktisk været ude med sådan en strandfrisbee uden skov og sådan spille. Og vi skal ramme det der træ og sådan noget der. Vi vidste slet ikke, at der fandtes discgolf. Ja, lækkert. Fedt! Og så flyttede jeg jo til Sydhavnen. Og så var vi over og gå tur i Valbyparken, så der en, der stod og kastede, og så hen og spurgte, hvad er det der? Og så købte min lillebror og jeg, det var sådan noget, 12 speed, mand, den skal vi have. Vi kunne slet ikke finde ud af det. Vi var gode til at lave hejser. Ja, nemlig. Men det tog noget tid, ikke? Og ingen YouTube, så det tog lang tid, før vi sådan ligesom... Men så også bare se disken, at den rent faktisk var derhen, hvor man ville. Det var mega fedt. Og så er det bare noget, man kunne gå og hygge sig med. Jeg har altid dyrket sport, hvor du er alene, ikke teamsport, og det er det, jeg godt kan lide. At det er bare dig og banen, og jeg spiller egentlig bare mod mig selv. Ja, altså, jeg må jo ikke stille op i Potting League, det har jeg lovet KJ, fordi så kan han også få lov at vinde. Det passer ikke. Det bliver lige lidt smukkere, når der er sne på, ikke? Jeg synes, det er smukkere, når der er grønt og tørt og fuglekvider. Ja, kulden den gør lige lidt også. Ja, min finger her, den ekstra, du ved, når man siger, at kulden går helt til knoglerne? Ja. Der er det der. Det kan du godt mærke, eller ekstra, ja. Kunne være, man kunne spille for skippet. Ja. Jeg kommer alligevel ikke derop. Så. Det vil jeg også prøve, mand. Det er skide sjovt. Det er derfor, jeg spiller discgolf. Kun derfor. Hvad var det, de hed, de der sko, hvor de havde... Soap. Så var der sådan en plastikskin herinde. Okay. Så kan du godt se, hvis du sætter den på kanten af trappen, så ryger man bare. Så kan man hoppe op på alt muligt. Det var helt åndssvagt. Jeg blev taget i lufthavnen i Venedig. De kiggede bare på mig, og så grinede de. Så ind med dig. Og de sagde, we got you, og de troede, at jeg havde smuglet. Så kendte de skoene fra hinanden, og der var ikke noget. Jeg var sådan... det er en god potafstand, det her. Lige noget for mig. Ja, for helvede, mand. Jeg synes sgu egentlig, at jeg er blevet meget god. Altså, jeg kommer aldrig til at kaste langt. De første mange år, der havde jeg ikke lært teknikken, og så sidder der bare nogle forkerte ting fast i det, ikke? Jeg er egentlig meget tilfreds med mit spil. Jeg koncentrerer mig meget om putting, fordi det er der, jeg kan hente det, jeg taber på, og længden. Jeg synes, jeg følger meget godt med dem, jeg synes, jeg skal følge med. Discgolf og øl. Det er jo en skide god kombination. Det er jo skide hyggeligt begge dele. Jeg plejer at have en til frontline og en til backline. Ja, okay. Ja. Så spiller jeg så bare rigtig mange runder. Potting League er ude på Amager Bryghus, hvor vi stiller 14 discgolfkurve op og laver et arrangement derude.
Jeg må indrømme, at efter potting lige gået på Amager Bryghus, så er det altså for det meste Amager Bryghus øl, jeg har med i tasken. Ja. Jeg står bare og serverer øl, og så kigger jeg lidt på en masse potter, og det er super hyggeligt. Øl og discgolf, de går rigtig godt sammen. Det er bare en kæmpe hygge. Ja. Man kan jo sagtens gå en runde og få et par øl, uden at man skal spille 20, ikke? Altså, jo. Det er der også nogen, der gør. Ja. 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 Vi må lave et eller andet collab, hvor vi laver en discgolf-øl, René. Ja, helt klart. Det kunne fandme være fedt, ikke? Og, vi snakker også lidt om at lave en Amager-disk. Ja, nemlig. Det kunne vi jo lave sammen med det eller et eller andet. Folk synes, det er fedt, og det er fede omgivelser, vi hygger, og drikker en øl og sælger lidt disk, og spiller lidt discgolf, som vi elsker. Bare rolig, jeg fik den første GG. Har du det bare efter det? Ja. Kæmpe tak til René, mand. Kæmpe tak til Amager Bryghus, altså. Helt bestemt. Kæmpe tak. Godt.